Jamen, I dag skal vi kigge på øh, nogle af de største dyr, der nogensinde har levet på jorden. Vi skal langt ud til havs, vi skal ned på store havdybder og se på, hvordan øh, nogle af verdens største rovdyr finder deres mad, og hvor meget mad de spiser, og øh, hvordan de faktisk får den mad øh, puttet ind i munden. Og under titlen Valer som havets massemorder" øh, så vil jeg prøve at, at guide jer igennem, øh, hvordan de her dyr, de faktisk finder og fanger deres mad. Hvis vi tager et kig på planeten jorden, jamen så øh, landdyr som os, vi øh, lever jo på en ganske tynd film af det, vi kalder biosfæren, nemlig øh, det, det, det liv, der er på, på landjorden, øh, og strækker sig måske nogle 100 meter op i luften. Men vi skal huske på, at øh, op imod 80 af jordens overflade faktisk er dækket af vand. Gennemsnitsdybden i verdenshavene er omkring 4 kilometer. Og derude langt til havs, der foregår langt hovedparten af den omsætning af organisk materiale, og dermed også af, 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 af det liv, vi finder på jorden. Og nogle af de rovdyr, der spiller en kæmpe rolle i det marine element, er de her dyr. Vi har her for eksempel en kaskelotval, som er det største tandbærende rovdyr, vi nogensinde har haft på jorden. Og øh, her ser vi godt nok billedet af en kald, som ikke har udviklet nogen tænder endnu. Men kaskelotvaler kan udvikle tænder på en længde op på omkring 25 cm. Og de kan nå en længde på op til 20 meter og en vægt på op til 70 tons. Og er dermed det suveræn største, den suverænt største dræber, vi har, vi har, haft på, på jorden på noget tidspunkt. Hvis vi kigger på valernes rolle langt ud til havs, jamen, så er de toprovdyr de er i toppen af fødekæden. Og det betyder jo også, at de har en indvirkning på det økosystem, der er under dem. Det har vi også som toprovdyr, men det er jo først inden for de sidste, hvad skal vi sige, cirka 100 år, at det menneskelige fiskeri har, har taget til, og nu er nået et omfang, hvor vi fanger i størrelsesorden 100 millioner tons fisk og blæksprutter på verdensplan om året. Til sammenligning så vil valerne som toprovdyr, jamen de omsætter omkring det dobbelte, altså omkring 200 millioner tons, mener man. Og det betyder jo, at der potentielt set er en konflikt, og det her det er et billede fra en brochure, som det japanske fiskeriministerium deler ud i Stillehavet, og øh, man kan se, at øh, øh, budskabet må jo være, at den store tykke val herover, den spiser mange flere fisk end den stakkels fisker her, som så ingen fisk får. Og derfor, kan man jo, derfor bliver der rejst det argument fra øh, fiskeriforskere i nogle lande i hvert fald, at man skal bare ud og skyde alle valerne, så er alle vores problemer løst i forhold til overfiskning, så er der masser af fisk til alle, og øh, der er færre valer, og det gør ikke noget. Omvendt. Så kan der være miljøorganisationer, som her for eksempel Greenpeace, der producerer, producerer mod fangst af vågevaler i Antarktis, som så hævder, at øh, valer har status øh, af hellige køer, som i Indien, øh, og de spiser, de lever af varme følelser og øh, klibbrød og, og, kilevand, og de spiser stort set ikke nogen fisk, som vi kunne være interesseret i. Og dermed har, så har vi så en, en konflikt, som har stået på i de sidste 20-30 år, hvor der på den ene side bliver hævdet, at de spiser en masse fisk, og på den anden side set, så bliver der hævdet, at de stort set ikke rører de fisk, vi er interesseret i. Endelig, så er valer jo interessante i den forstand, at de jo fordi de er i toppen af fødekæden, så øh, øh, vil giftstoffer, der er i verdenshavene, vil akkumuleres op igennem fødekæden, og derfor så kan vi bruge valerne som en målstok for sundhedstilstanden i, i verdenshavene. Så hvis valerne ikke har det godt, jamen, så har det økosystem under dem heller ikke godt. Så der er en hel masse basale økologiske interesser i at forstå valer som toprovdyr, og, og der er også en hel masse politiske interesser i deres forvaltning, i forhold til hvilken rolle de nu spiller i forhold til at konkurrere med det menneskelige fiskeri, og endelig i forhold til den øh, forurening, som vi mennesker jo, jo så påfører verdenshavene. Hvor kommer valerne fra? Jamen, øh, hvis man. Øh, tager ud og graver fossiler op i et særdeles interessant område, også sådan geopolitisk, nemlig mellem Pakistan og Afghanistan, jamen så vil man finde nogle berømte missing links. Man taler altid om, at evolutionshistorien mangler eksempler på missing links mellem øh, mennesker og aber for eksempel. Men for valernes vedkommende er der en meget smuk, paleontologisk øh, overgangsformer, hvor valer langsomt er blevet reduceret fra et landlevende dyr til et vandlevende dyr. Og her kan man se, en kunstners gengivelse af nogle af de her fossile valer. Og det man kan se det er at det urvalen for sådan cirka 50 millioner år siden har været et hundestort dyr, som så langsomt har tilpasset sig et liv i land, et, et, et liv fra et, et liv fra land til vand, hvor Dyret går fra at leve fuldstændig på land og ligne en hund, til langsomt at få mere og mere øh, form som en åder, og dermed langsomt miste baglemmerne, og til sidst kommer over lige noget, der minder om en delfin. Og for omkring 35 millioner år siden, der har de her øh, landpattedyr så udviklet sig til et liv, som er det, vi kalder fuldt akvatisk, nemlig at de lever øh, hele deres liv i vand. De føder deres der, de parer sig, de kommunikerer, de finder deres føde og så fremdeles. Og det interessante er faktisk, at de her landpattedyr, som så bliver til vandpattedyr i form af valerne, jamen de er tættest beslægtet med det, vi kalder hovdyr. Og eksempler på dem, jamen det kan jo være øh, griser og kameler og køer osv. Og så, videre. så, man kan tænke på en val som en kødædende gris, der hoppede i vand for ca. 35 millioner år siden. Problemet er jo også ved det, at vi altså stadigvæk har et pattedyr, som trækker, som skal op og trække vejret. Vi skal have noget ild ind i lungerne, og vi skal af med noget CO2, og det betyder altså, at valerne de står over for det problem, at de skal finde mad under vand, men at de til gengæld skal trække vejret op på overfladen. Og hvis vi ser på sådan en dykkeprofil fra en val, jamen så har vi dybde her på y-aksen og tid i timer ud på x-aksen. Og øh, det man kan, først kan erkende, det, jamen at valen skal op til overfladen for at trække vejret. Omvendt så er det her en val, der finder deres føde ude langt til havs på store havdybder. Og det vil sige, at den skal også ned på sådan mellem 600.000 meter dybde for faktisk at finde sin føde. Og øh, det er jo lidt en, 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 situation, hvor man skal forestille sig, at man kan få lov til at trække vejret i soveværelset, men der er altså er omkring 500 meter ud i køkkenet, hvor man så skal holde vejret ud, skynde sig at spise en hel masse, og så tilbage til soveværelset igen for at trække vejret. Øh, og det har valer udviklet den evne til at være rigtig, rigtig god til. Men fordi de har de her to helt vitale ressourcer adskilt med mellem 500.000 meter ild ved overfladen og mad nede på dybden, jamen så har de udviklet nogle tilpasninger, så I kan håndtere den her situation. Og det betyder også, at de har nogle ganske alvorlige transportomkostninger mellem de her to ressourcer. Som man nok kan forestille sig, hvis man skal løbe fra soveværelset, hvor man må trække vejret, ud i køkkenet, hvor man skal holde vejret, jamen så når man kommer tilbage til soveværelset, så vil man være stærkt forbustet. Man vil have en masse mælkesyre i kroppen, og den mælkesyre skal man af med igen. Og den mælkesyre, det, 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 tager tid at få vasket den ud. Og det kan vi også se for valernes vedkommende, at efter de har taget et langt fødesøgningsstykke på ca. 45 minutter i det her tilfælde, jamen så skal de tilbringe noget tid ved overfladen for at blive klar til det næste dybe dyk. Så skal de igen tilbringe noget tid ved overfladen og så det næste dybe dyk. Så det har altså en pris at holde værd så længe og komme ned på stor dybde for at få fat i noget mad. man kan man så sige, jamen, hvorfor så ikke bare blive liggende ved overfladen? Så kunne man øh, få Mest muligt ild ind igen og komme af med mest muligt CO2 og mælkesyre, mens man ligger på overfladen. Men problemet er, at op på overfladen finder vi dyr, som kunne finde på at æde valer. Det kunne være andre valer i form af en spækhugger, eller det kunne være hajer. Så der er også en adfærdsmæssig del af den måde, de her dyr de skal øh, øh, regulere deres adfærd på, nemlig ved, at de ikke bare frit kan, kan tilbringe alt for meget tid ved overfladen, fordi de altså risikerer at blive ædt. Godt. Hvordan studerer vi så de her dyr? Hvis vi nu tager kig på det her billede, jamen det er et billede, der er taget ud i det indisk ocean, 300 km fra land. Det er et billede er omkring 15 kaskalotvaler, der ligger i overfladen. To minutter efter det her billede blev taget, der dykker de. De er neddykket i de næste 45 minutter. Og så dukker de op igen, og så kan vi tage et nyt billede. Men problemet er, at vi aner ikke, hvad der er foregået i de 45 minutter, hvor valerne er neddykket. Hvor meget har de spist? Hvad har de spist? Hvordan finder de deres mad? Hvor meget mad har de spist? Så vi står altså over for et problem, og nu kan man jo tænke på det på den måde. Lad os nu sige, at vi var vanddyr, og vi skulle studere et liv oppe i luften. Jamen så ville der en masse tekniske udfordringer, som øh, man skulle løse for at kunne studere de her dyr øh, på en fornuftig måde under de her lange dybe dyk ned til omkring 1000 meter dybde i nogle tilfælde. Måden man angreb det på, sådan historisk set, det er jo, at man har gået ud og skudt valerne, skilt dem ad, talt hvor mange ribben de har, målt vægten på deres hjerne, hvad er omkredsen af deres øjne, og så fremdeles. Og det har man fået meget nyttig viden ud af, men helt fundamentalt kan man jo sige, at hvis man gerne vil vide, hvad valer foretager sig i levende liv, så er det et rigtig dårligt udgangspunkt at skyde dem. Og øh, derfor har vi forsøgt over de sidste 10-15 år at udvikle noget teknologi, hvor vi uden at forstyrre valerne, kan følge dem ned på store havdybder og se på, hvad deres adfærd er, ved at bruge nogle mobiltelefon store målpakker. Og her har jeg navnlig arbejdet med to amerikanske forskere om at udvikle det, vi kalder en D-TAC. En D-TAC er en lille computer, som man kan sætte fast på valen ved hjælp af fire sugekopper. Og den computer, den ligner til forveksling en mobiltelefon. I kan se i forhold til min hånd her, så er det ikke meget galt, at den har størrelse som mobiltelefon. Og det er ikke tilfældigt. Stort set alt den elektronik, vi bruger i de her målpakker, resultatet af den her revolution med, at alle skal have smartphones i dag. Så det har faktisk muligt. Smartphones, udviklingen af smartphones har gjort, at vi i dag kan studere valer nede på store havdybder. Det målpakkerne kan, det er, at de kan registrere, hvordan valen den bevæger sig i tre dimensioner ved hjælp af akslometer. Vi kan måle dybden på valen. Vi kan optage de lyde, valen laver og de lyde, valen den modtager. Det jeg vil i dag, det er, at jeg vil give jer nogle eksempler på, hvordan øh, vi kan studere valer, og hvordan vi kan få et indblik i, hvordan de finder deres føde, og hvordan, hvor meget føde de faktisk spiser. En af de første ting, vi fandt ud af, det var, at når man sætter sådan en målpakke på en val, jamen så kan man få nogle helt ekstreme store dykkedybder. Det her, det er en næbval nede i Middelhavet. Her har vi dybde meterne ned til 2.000 meter. Sådan en blok her, det er en time. Og her kan vi se, at der laver valen et fødesøgningsstykke. De her røde prikker, de viser, hvor valen den spiser henne. Og her holder valen altså vejret i 90 minutter. 90 minutters vejrholdning, hvor den så bare er i overfladen nogle få minutter, så tager den et lille lavt dyk til 300-400 meters dybde. Og det gør den nogle gange, og så laver den endnu et 90 minutters dyk, hvor den så dykker til 1920 meters dybde. På 1920 meters dybde, der er der et tryk på over 192 atmosfærer. Og det siger jeg måske ikke så meget, men det vil svare til, at jeg havde et par på. Og det tryk, der vil være under den ene hal på en stilethæl, når jeg står på et ben, det svarer til 192 atmosfære. Så de her valer, de dykker vanvittigt dybt i jagten på føde, og de har så udviklet evner til at kunne ikke bare holde vejret i ekstrem lang tid, men faktisk også at kunne holde til et enormt tryk, som vil slå mennesker ihjel. Menneskelige fridykkere kan stærkt presse måske holde vejret i 10-11 minutter, og afhængig af hvor meget hjælp de får at dykke ned til mellem 100 og 170 meters dybde. Så selvom valerne også er luftåndende pattedyr, så har de altså udviklet nogle evner til at være meget bedre dykkere end vi er. Faktisk er den nye verdensrekord for en val lige blevet målt i Stillehavet til 3400 meter dybde. Godt. Hvordan finder de så deres mad dernede? Nu skal vi forestille os en val nede på måske 1000 meter dybde, hvor det er bælleravn mørkt. Der er en temperatur på 4 grader, et tryk på 100 atmosfærer, og så skal man faktisk finde noget at spise. Hvis valen den bare sidder og venter på, at der kommer byttedyr forbi, så kommer det til at tage rigtig lang tid, og den vil dø af sult. Så den skal aktivt ud og finde noget at spise. Og måden nogle af valerne, i hvert fald alle de dybdykkende valer, gør det på, det er ved en proces, vi kalder ekolokalisering eller biosonar, hvor valen udsender et klik, som vandrer væk fra valen, og så lytter den lige efter de ekor, der kommer tilbage igen. Og her har vi et eksempel på en val, der har fået en målpakke på. Vi kan måle det klik, valen udsender, der bliver noget lyd, der rammer et mål. I det her tilfælde, det kaster et ekko tilbage igen til valens underkæbe, som den bruger som dens ydre øre. Og hvis man så plotter lydtrykket mod tiden herover, jamen så kan vi se, at valen den sender nogle langsomme ekolokaliseringsklik ud her. Og da vi første gang for en 4-5 år siden fik de her optagelser tilbage, og så zoomede ind på bare et klik, jamen så kunne vi lige pludselig se ikke bare et klik, men to klik. Det kraftige klik her, det er det, valen udsender og med en vis tidsforsinkelse, jamen, så kommer der et svagere lydpuls tilbage igen, og det er ækot for byttedyrene. Og det er jo en våd drøm for en fysiolog som mig, at faktisk være i stand til at kunne lytte med på det, valen bruger til at finde ens byttedyr med. Så vi, vi ved nu, hvor byttedyrene er hen i forhold til valen, og vi kan studere valens adfærd. Så lige pludselig har vi nu et håndtag til at, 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 at forstå, hvilken information valen får tilbage, og hvad den reagerer på, når den skal fange sin byttedyr. Og det vi fandt ud af, det er, at når byttedyrene, de er cirka, en kropslængde, det vil sige i det her tilfælde er den 3-4-5 meter væk fra deres byttedyr, jamen så skifter den til det, vi kalder boss, hvor den klikker meget, meget hurtigt. Vi kan tænke på det som en form for akustisk stroboskoplys, hvor man mange gange i sekundet sender øh, lyspulser ud, og dermed får en nøjagtig opdatering, hvor øh, opdatering på, hvor byttedyrene de er henne. Den situation er, finder, kender vi faktisk fra et andet dyr, der også ekolokaliserer, nemlig flagermus. Så det interessante er faktisk, at den to tons val på 1000 meter dybde akustisk opfører sig på samme måde som en 3 grams flagmus i en dansk bøgeskov. Og det vil sige, at begge dyrene ekolokaliserer, men de har uafhængigt af hinanden udviklet evnen til akustisk at løse samme problem, nemlig at finde mad, hvor det er bælleravn mørkt, ved at sende ultralydspulser ud og lytte efter ægårene. Godt. Spørgsmålet er så, nu har valen så fundet sit byttedyr, byttedyr der er kommet tæt på, hvordan pokker får vi det ind i munden? Alle, der har ligget i badekar og forsøgt at bide af et æble, der flyder i overfladen, vil vide, at hver gang man forsøger at bide sammen, så skubber man bare æblet foran sig. Så hvordan får vi maden ind i munden? Jamen, valerne, i hvert fald tandvalerne, har udviklet den evne, at de kan lave et, en helt rund mundåbning. I det her tilfælde et marsvin fra fjordbælt, sætter de katte hvor den så trækker mundbunden ud. Og ligesom en ører der trækker et insekt ned fra overfladen på en, en, en å, jamen, så kan øh, valen i det her tilfælde faktisk suge. Den spytter dyr ind i munden. Og vi har været bevist for nu, at valer under ekstreme forhold kan suge deres byttedyr ind på op til en meter afstand. Så det er en stor støvsuger dernede, der suger både vand og byttedyr ind i munden. Men der findes også andre valer, fordi nu har jeg givet et eksempel på, hvordan tandvalerne får deres mad ind i munden. Og nu vil jeg gerne vise jer et eksempel på, hvordan en anden gruppe af valer, nemlig bartervalerne, spiser. Og det er et studie, som min tidligere PhD-studerende Malene Simon har lavet op i Grønland i samarbejde med mig. Og der har vi arbejdet med nogle af verdens største dyr, nemlig en grønlandsval. Den kan nå en længde på en 17-18 meter og en vægt på op til 90 tons. Grønlandsvalerne de kommer til Disko-bugten i foråret for at spise nogle meget, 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 meget små dyr, som man kalder vandlopper. Og her har vi en vandloppe, og der kan vi se, der har vi en skala på omkring 2 mm. Så selv en stor vandloppe er meget, meget lille og vejer under et gram. Man kan godt forestille sig, at for at kunne spise, for at kunne opbygge 90 tons val ud fra nogle meget, meget små vandlopper, jamen så skal der en frygtelig masse vandlopper til. Måden at få en frygtelig masse vandlopper på ind i munden, det er ikke ved ff, ff, uf, og uafhængigt af hinanden og suge dem ind i munden, men det er ved at foranstalte det største massemor, man kan forestille sig under vand. Og det gør Grønlandsvalen ved, at den har nogle barter i munden. Barter er, er noget øh, væv, der svarer til det, vores fingernegle er lavet af. Og de her barter, de kan være op over 3 meter lange i en grønlandsvalgs tilfælde. Så tager den vand ind i munden, vandet løber hen over barterne ud og ud over øh, underkæben på valen, og på den måde bliver der så fanget en frygtelig masse af de her vandlopper ind i munden på den. Det her det er for at give et eksempel på, hvor stor munden på sådan en grønlandsvalg faktisk er. Det er mig, der står her. Jeg er næsten 1,90 meter høj, og der kan I se underkæben på valen her. Så det er altså verdens største kaffefilter. Faktisk er det et filter, der har et tværsnitsareal på i størrelse 4 kvadratmeter, som valen den skubber frem foran sig. Og måden den gør det på, det er ved at svømme rigtig, rigtig langsomt. For at kunne arbejde mod så voldsom en vandmodstand, som et 4 kvadratmeters kaffefilter vil give, jamen så øh, måden at vand, valen kan holde vejr på i op til en halv time, det er ved at gøre det meget, meget langsomt. Så den bevæger sig fremad med cirka en halv meter per sekund på trods af, at den bevæger sig så langsomt, hvis vi nu kigger på en, dykkeprofil her, hvor vi har 10 timer herude og dybde i meter, så kan vi se, at valen den laver et dyk og endnu et dyk. Hvis vi så tager den hastighed, den svømmer fremad med, og tager i forhold til, hvor lang tid den nu holder munden åben under sådan et jamen så kan vi se på, hvor meget vand den faktisk filtrerer, filtrer over sådan en 2,5 time. Og det bliver faktisk til 20.000 kubikmeter vand på 2,5 time. Faktisk filtrerer en grønlandsval i størrelsen 5.000 tons vand i timen. Det er i størrelsen et olympisk øh, svømmebassin i timen, som de her valer de filtrerer. Og i og med, at der er en høj tæthed af vandlopper i diskobugten om foråret, så er der altså milliarder af vandlopper, der dør i timen. Faktisk er den her måde at spise på så effektiv, at grønlandsvalerne de kan bygge op til et 70 cm spæklag op i løbet af de to måneder, de spiser i diskobugten, og så stort set ikke spise resten af året. Godt. Nu har vi altså en situation, hvor valerne de ånder ved overfladen og går ned på dybden for at finde deres mad. For at forstå den økologiske rolle, som de her dyr de har, så skal vi altså nu forholde os til, hvor langt går valerne ned. Her har vi en kaskelotval, der kan man se, hvor meget den gennemsnit, de tilbringer af sit liv øh, som funktion af dybde. Og man kan se, at den tilbringer faktisk mere end halvdelen af sit liv på en dybde af over 600 meter. Så vi har altså nogle dyr, der tilbringer hele deres liv under gennemsnitstryk på over 60 atmosfærer. Andre valer tilbringer knap så meget tid øh, gennemsnitligt på en bestemt dybde, man kan så gå dybere. Andre valer tilbringer endnu mindre tid, og altså i tilfælde med grønlandsvalen, jamen, så tilbringer den hovedparten af sit liv øh, i de øverste 100 meter af vandsøjlen. Men relevant for den økologiske diskussion er altså, hvor meget kulstof optager de her dyr nede på dybden, og hvilket stofskifte resulterer det så i. Jo mere ilt valen bruger, jo større den stofskifte, jo mere skal den spise nede på dybden, for at den kan opretholde dens normale livsfunktioner. Så hvis vi skal forstå dyrenes økologiske rolle og ikke bare vide, hvordan de spiser og hvornår de spiser, jamen så skal vi altså have bud på, hvor meget mad bliver der kørt ind ned på dybden, og hvor, meget, hvor stort et stofskifte resulterer det så i. Måden vi angriber det på, det er jo ved at stille en hypotese op, og øh, alene for kaskelotvalerne, så har tidligere studier foreslået, at de spiser op imod 100 millioner tons bytte per år. Og de 100 millioner tons svarer cirka til, hvad man regner med, at hele det samlede humane konsumfiskeri på årsplan består af. Så bare én val, eller retter én valart, bestående af omkring 300.000 individer, spiser altså til synlandet lige så meget som hele det totale humane konsumfiskeri. Spørgsmålet er, om det er rigtigt. Og man kan jo modulere sig selv til døde, man kan sætte alle mulige forudsætninger op, og man kan sige, at det tror vi ikke på, og det må ikke være rigtigt, og det kan ikke være rigtigt. Den eneste måde at få sådan nogle øh, øh, hypoteser afklaret på, det er jo ved at teste dem ved hjælp af data. Og det har vi gjort, fordi ved hjælp af målepakkerne, så kan vi faktisk få et bud på, hvor stor er valernes ildoptag. Og det kan vi ved, at vi tager ud i felten, vi sætter målepakkerne fast på valen, og så kan vi ved at se på, hvordan deres opdrift ændrer sig som funktion af dybde, hvor lungevolumen enten udvider sig, når valen kommer op til overfladen, eller presses sammen, når den dykker ned, så kan vi få et bud på, hvor stort et lungevolumen de har. Vi kan også tælle ved at lytte akustisk eller ved at se på hvor hvornår de trækker vejret. Hvis vi ved, hvor meget luft der er i lungerne, vi ved, hvor tit de trækker vejret, og vi ved, hvor længe de holder vejret, så kan man faktisk estimere på en ganske fornuftig måde, hvor meget ilt de her dyr de faktisk optager, og dermed hvad deres stofskift er, og dermed hvor meget mad de spiser. Hvis vi kigger på det, jamen, så har vi her ud af x-aksen, der har vi dyrenes kropsvægt på en logaritmisk skala. Så der, her har vi 100 kilo, 1000 kilo, 10.000 kg og 100.000 kg. Og øh, så ser man på, hvad dyrenes stofskifte er heroppe ad. Dyrenes stofskifte udtrykker vi ligesom den effekt, en pære har i vat. Og øh, helt generelt for pattedyr er det sådan, at vi har et hvileskostofskifte, det man kalder BMR. Og det stiger ikke overraskende med Kropsstørrelsen, jo større man er, jo mere skal man spise for at opretholde ens vitale kropsfunktioner. Og teorien har i mange år været, at valer har et stofskift i felten, hvor de jo ikke bare hviler, men skal jagte byttedyr, parse og have unger og alt muligt andet, på ca. 2,5 gange hvilestofskiftet. Så det har været teorien. Og alle de her modeller, der forudsiger, at kasklotvaler spiser 100 millioner tons, altså svaren til hvad det samlede humane konsumfiskeri fanger, Jamen, det, det, bygger på en antagelse om, at valernes stofskifte er cirka 2,5 gange det her hvilestofskifte eller BMR. Her har vi sådan nogle eksempler på nogle data, vi har målt. Vi har nogle forskellige næbvaler her, og vi har nogle kaskelotvaler, der ligger herude i forskellige kropsstørrelser. Og det vi kan konstatere, det er, at i hvert fald for nogle af valernes vedkommende, så er det stofskifte, de har i felten, mens de er aktive, mens de spiser, mens de parser og så fremdeles, faktisk svar til, hvad man modellen vil forudsige deres og er, altså svaren til, at de lå hjemme på sofaen, helt afslappet. Så de tidligere modeller har med, altså, har med andre ord, for langt de fleste af valerne, overestimeret deres stofskifte med mindst en faktor 2. Så skal jeg så skynde mig at sige, at der findes jo valer, som har til synligheden et meget højere stofskifte, end man kan forvente. Og det interessante er faktisk, at den grindeval val. Det er en val, som er et stort, hurtigt rovdyr, som kan svømme op til 40 km i timen under vand under, time lange, eller under, undskyld, under 15 minutter lange dyk, hvor de sprinter efter kæmpe Så man skal tænke på rentevalen som en stor amerikaner bil. Den kan køre hurtigt, men den koster også meget at holde kørende i form af det benzinforbrug, den har selv, når den holder stille inde ved kantstenen. Så der findes altså valarter, der har meget højt stofskifte, men grundlæggende kan vi konstatere, at vi med de her målinger med målpakkerne på dyrene det fri, måler betydeligt lavere stofskifte, end man forventer ud fra de modeller, vi har. Og konsekvensen af det er faktisk, at den biomasseomsætning, den økologiske rolle, som valerne har ude i verdenshavene, der regner man nu med, at de faktisk kun spiser halvdelen af, hvad man tidligere har troet. Og det har vi altså fået afklaret ved hjælp af de her målepakker. Hvis vi nu skal runde af og se på situationen for vores kødædende gris, der hoppede i vand for omkring 40 millioner år siden og har spredt sig ud til at nu bestå af op mod 80 forskellige valarter, lige fra vores lille marsvin i dansk farvand til en kæmpe stor blåvand nede ved Antarktis, jamen så kan vi jo se og prøve at se på, hvilke økologiske nischer de her dyr de udfylder. Hvis vi nu tager svømmehastighed her ud af x-aksen, og så har vi, hvor mange byttedyr, der bliver gennemsnitligt spist per dyk, jamen så kan man jo enten være en kæmpe stor grønlandsval, som filtrerer milliarder af vandlopper. Den kan svømme meget, meget langsomt, fordi den har det her store kaffefilter, den kan skubbe igennem vandet. Men til gengæld, så kan den så få enormt mange små byttedyr ind, der hver især ikke har ret meget energi i, men som sammenlagt gør, at Grønlandsvalen den kan overleve. I den anden ekstrem har vi jo herude dels grindevalen og dels spækhuggeren, som jo kan leve af andre valer eller kæmpe blæksprutter. For at kunne få fat i dem, så skal de valer være i stand til at svømme meget, meget hurtigt. Men til gengæld, så må de acceptere, at de måske kun fanger et eller ingen byttedyr under de her dyk. Og indimellem har vi andre forskellige valarter, der har Øh, lagt deres fødesøgningsstrategier og tilpasset sig anatomisk på vidt forskellige måder, og dermed kan de udnytte forskellige fødesnitser i, i det marine element. Og en, en vigtig pointe i den her sammenhæng er altså, at man kan ikke bare tale om, hvad valer gør i det marine element. Man er nødt til at se på, hvilken valart man har med at gøre, se på dens adfærd, og få et indblik i, hvilke byttedyr de fanger, under hvilke omstændigheder, for at forstå, hvilken økologisk rolle de her dyr de har.